Mental sundhed er et højt aktuelt og relevant tema for skolen i øjeblikket. Der er et enormt pres på elevpræstationer, deres faglighed. Der er et enormt pres på forældrene, på lærerne, på skolelederne, i forhold til at eleverne skal præstere mere, ville mere, have mere lyst til at lære og blive klogere og dygtigere, helst på rekordtid. Det vi ved, det er, at fundamentet for deres faglige præstationer, altså deres motivation og deres lyst til at lære, hænger meget nøje sammen med deres mentale sundhed. I den her tid har der også været, eller i den senere tid, har der også været et, et stigende fokus på, at skoler skal implementere forskellige mm, rammer for elevernes fysiske udfordringsmuligheder, øh, i form af bevægelse, leg osv. Og, øh, og der har været meget stort fokus på, at skolerne også skal være opmærksomme på kost. Så det vil sige, at det her fysiske, kropslige sundhedsfokus, det har ligesom, hvad skal man sige, overskygget måske også det, der er allermest grundlæggende for, hvordan elever trives, har det med sig selv og hinanden, og det er det, jeg kalder mental sundhed. Mental sundhed kan defineres som både et psykisk fænomen og et socialt fænomen. Psykisk, der handler mental sundhed om de tanker, følelser og håb, som det, som det enkelte barn, den enkelte elev øh, har. Det sociale, som også er en lige, så vægt, en lige så vægt del af mental sundhed, handler om kommunikation. Vi kan sige social anerkendelse, eller at deltage og være en del af den kommunikation, man indgår i. Så på den her måde har jeg tilladt mig sådan lidt enkelt at definere mental sundhed som både noget psykisk og noget socialt. Hvorfor er det her interessant? Jeg har jo lige indledningsvis peget på nogle af begrundelserne for at interessere sig for mental sundhed. Men vi ved, at stadig mange børn og unge har negative selvbilleder, som optræder i deres hverdag. De oplever magtesløshed, de giver op, de reagerer med håbløshed og på anden måde enten udad reagerer negativt, eller har nogle dårlige selvfølelser, der påvirker deres liv i hverdagen. Vi ved også, at deres motivation og lyst til at lære stagnerer eller forsvinder helt, hvis ikke de har et positivt selvbillede og trives blandt deres kammerater. Vi ved, at der er meget stort behov for professionel, pædagogisk involvering og udvikling af nye veje til mental sundhed i skolen, og det arbejde har jeg selv været en del af gennem de senere år. Endelig så foreligger der en del evidens på området og ny forskning, men også erfaringsbaseret viden, der angiver en række sundhedspædagogiske udfordringer for skolen, som det her arbejde med mental sundhed implicerer. Og det er noget af det, jeg vil komme ind på i det følgende. Mental sundhedsfremme i skolen, altså arbejdet med at fremme den mentale sundhed i skolen, implicerer nogle forskellige ting. Punkt 1 implicerer mental sundhedsfremme i skolen, det jeg vil kalde sundhedspædagogisk kompetenceudvikling blandt lærere, sundhedsplejersker, pædagoger og hvem der ellers har med børnene at gøre. Det implicerer også en værdi- og rolleafklaring blandt alle skolens medarbejdere. Og derfor, da det er noget, der gælder alle i skolen, der arbejder med børnene i børnenes hverdag, er det også en ledelsesmæssig opgave. De udfordringer, jeg kan se, der er for skolen i dag, og det er folkeskolen, jeg taler om her, de kan formuleres i de her to spørgsmål, jeg har listet op her. Hvordan løser skolen opgaver med fremme af mental sundhed, vel og mærke, når arbejdet skal være pædagogisk reflekteret? Og det andet spørgsmål, hvordan tager skolelederen ansvar for og støtter op om sundhedspædagogisk kompetenceudvikling blandt lærere og pædagoger? ureflekteret undervisning. Vi ved i dag, at hvis ikke man ved, man altså som lærer, hvis ikke man ved tilstrækkeligt om det, man har med at gøre, hvor man vil hen, hvad målet er, hvornår det er godt det, man gør, og hvor meget man skal guide eleverne osv., så smitter den her usikkerhed af på eleverne og hindrer i værste fald deres engagement, motivation, læring og kompetenceudvikling. Og det her det er et alvorligt problem, især hvis man vil fremme deres mentale sundhed. Så de hoved, hovedbudskaber, jeg kan også sige gode råd, jeg vil give i det følgende, handler om, at man som lærer, pædagog eller sundhedsplejerske søger at forstå eleven frem for at blive forstået. Så den her ekspertise, rollen som læreren, der ved bedst, den kan man altså godt hænge til tørre et øjeblik hvis man vil arbejde med deres selvværd og trivsel, som er mental sundhed. Hovedbudskabet er, interesser dig seriøst for, hvad det vil sige at være den, du står overfor. Forstå frem for at blive forstået. Det næste budskab, som jeg har ridset op her, eller beskrevet her, er, at handler netop det her om at vise seriøs og ægte interesse for det, eleven ved, for de værdier og holdninger, eleven har, og eventuelt også for elevens problemer. Det tredje budskab handler om relationskompetencen, og det er helt afgørende. Lærere, pædagoger eller sundhedsplejersker skal også selv ville ses, og dermed optræde troværdigt og tilskabende over for eleverne. Og det er selvfølgelig nogle store krav, jeg stiller til de professionelle kræfter i skolen her. Det der med også at ville ses, finde en balance mellem at være fagperson, men også vise det sande sige, personlige ansigt. Og dermed vise sig som, jeg vil ikke kalde det autentisk, men jeg vil kalde det en troværdig person overfor de elever, man har med at gøre. Man er det, man siger. Man gør det, man har sagt, man vil gøre osv. Og man skjuler sig ikke bag en maske af professionalisme eller manglende overskud til at engagere sig i de elever, man har med at gøre. Det ved vi virker på deres mentale sundhed. Set ud fra elevernes egen, eget perspektiv, så handler mental sundhed blandt andet om at kunne se mening med tingene. Det handler om at have et positivt selvbillede, det kommer jeg ind på lige om lidt. Det handler om at kunne indgå i relationer med andre elever og lærere, hvor man føler sig set og taget alvorligt. Og endelig så handler det om at kunne bruge sine venner og føle sig brugbar, hvilket måske er det allervigtigste: at føle sig brugbar over for andre. På baggrund af min egen forskning og den internationalt fremskrevne evidens på området, har jeg samlet nogle indikatorer her, det vil sige nogle målepunkter for hvordan man kan se, om elever er mentalt sunde eller ej. Det er en liste, jeg selv har klippet sammen med forskellige forskningsresultater, også mine egne, og det er i virkeligheden her bare for at indikere, hvad vi der overhovedet siger, hvordan kan vi overhovedet vurdere, om vores elever er mentalt sunde, og jeg læser lige punkterne op. Indikatorerne for mental sundhed er, at eleverne udvikler sig følelsesmæssigt, kreativt og personligt. At de er i stand til at indgå i anerkendende relationer med andre. At de ser problemerne i øjnene, løser dem og lærer af det. At de er tillidsfulde og føler sig sikre på sig selv. At, der er op, at de er opmærksomme på andre og føler med andre, det vil sige, at de kan udvise empati. Og lige en parentes her, det er ikke alle børn og unge, der har den her evne. Netop det der med at føle med andre, være empatiske over for andre. Man møder på sin vej kammerater, lærere, voksne i skolen og andre steder. Det med at vise empati, det er noget, man skal udvikle, og det er noget, der er enormt vigtigt lige på det her område. At de kan lege og have det sjovt, at de kan tilpasse sig selv, andre og de vanskeligheder, de møder i hverdagen og der er lige lidt flere punkter i listen, at de føler sig brugbare over for, for, andre, det har jeg været inde på, at de også får slappet af og får hvilet sig tilstrækkeligt, at de kan koncentrere sig og tænke klart, at de kan give slip i negative følelser, at de kan give slip på vreden, når, når den har været der, eller den er der. De ligesom finder et tidspunkt, hvor de kan give slip i den vrede, uden at lade det gå ud over sig selv eller andre at de evner det, at de har mod på at ændre ting til det bedre for sig selv og andre, de oplever selv, og øh, øh, oplever de selv, at de vokser, altså det vil sige, altså oplever, at de oplever, at, at de bliver bedre til noget, at de øh, øh, bliver dygtigere, at de bliver mere klare på nogle ting, at de faktisk er i stand til at klare noget bedre, end de var, og har de positive forventninger til fremtiden. Det er en lang liste, det ved jeg godt, og man kan også blive sådan lidt ør i hovedet og tænke, jamen, kan det overhovedet lade sig gøre at øh, lave mål øh, og øh, hvad skal man sige, kigge på alle de her indikatorer øh, i en klasse eksempelvis. Men det er i hvert fald nogle, nogle pejlepunkter for, hvad det vil sige, at eleverne udvikler sig positivt mentalt. Og det er det, jeg kalder mental sundhed. Jeg vil lige opholde mig et øjeblik ved fællesskabet. Fællesskabet er en meget vigtig dimension af det her med at udvikle sig mentalt sundt. Jeg har lavet en lille figur her der bare blot skal illustrere at børn og unge kan indgå i forskellige typer af fællesskaber som både kan være positive eller negative i forhold til deres mentale sundhed. De positive fællesskaber, det er de rumlige, det er de jeg-støttende fællesskaber, der hvor de får lov til at realisere sig selv og udvikle sig som mennesker sammen med andre. Og det er selvfølgelig det, og det er jo et meget, hvad skal man sige, det er et meget, meget brugte ord inden for skoleverdenen lige i øjeblikket. Det er de inkluderende fællesskaber. Omvendt er de negative fællesskaber, altså de, de fællesskaber, der har negativ indvirkning på elevernes personlige udvikling og mentale udvikling, de er udstødende, de er afvisende og dermed også ekskluderende. Man tror måske, at Fællesskab er noget andet, eller måske ligefrem det modsatte af selvrealisering. Og via den forskning, jeg har været engageret i på det her område i en række år, kan jeg sige, at sådan forholder det sig ikke med hensyn til elevernes mentale sundhed i skolen. Det stærkeste fællesskab har de stærkeste individer. Så jeg tilladt mig at tegne sådan en yin-yang-model i virkeligheden for at vise, at selvrealisering er betinget af et stærkt fællesskab, og det stærkeste fællesskab er betinget af individer, der er i stand til at realisere sig selv. Nogle gange kan det være en idé, hvis man har lidt svært ved at indkredse et bestemt begreb og kigge på det modbegreb. Vi skal lige kaste blikket på nogle australske forskere, nogle kolleger, jeg har øh, i Australien, der har været optaget et meget stort øh, mentalt sundhedsfremmeprogram igennem flere år det hedder school matters, de har indkredset fire former for mental usundhed, og det er i virkeligheden, for at vi lige spoler lidt ind på, hvad er det modsatte af at være mentalt sund. Ifølge dem, der, er inde, der implicerer mental usundhed magtesløshed. Eleverne har ikke nogen forventninger om at kunne løse nogle problemer eller indfri nogle forventninger, hverken lige nu eller i fremtiden. Meningsløshed, der er ingen sammenhæng mellem det, der sker i dag, lige, lige nu, i det her øjeblik, og det, der skete for lidt siden, eller det, der kommer til at ske fremover. Det er uforståeligt, det vi hører. Det er mærkeligt, det de siger. Jeg kan ikke relatere det, der foregår i undervisningen til mit eget liv. Eksempler på meningsløshed. Normløshed. Der er ingen sammenhæng mellem de normer. De regler, de værdier der er derhjemme, og dem de møder i skolen. Normløsheden, den ser vi i den forskning jeg har været engageret i, typisk i familier med anden etnisk baggrund end dansk, hvor der er meget stor forskel på det vi plejer og er opdraget med derhjemme, og så for eksempel normer om demokratisk medborgerskab og hvad der ellers kan være, de møder i skolen det kan føre til normløshed, hvis forskellen er for stor, og de ikke kan se, hvad der er hvad. Social fremmedgørelse. Man har ikke nogen positivt øh, positive, anerkendende relationer til andre mennesker. Eksempler på mental usundhed. Et eksempel fra min forskning er, har jeg trukket, øh, taget med her fra en klasse på 7. klasse på Yder Nørrebro, hvor vi har lavet individuelle interviews med alle eleverne, 32 interviews i alt. Og nu forklarer jeg lige her, hvad det er, vi ser gennem de her øh, elevinterviews. Ingen drenge har forventninger om at tage en ungdomsuddannelse eller få et job, efter de er færdige i 10. klasse. Ikke én dreng i 7. klasse. På det tidspunkt, vi interviewede dem, havde en forventning om, at de skulle noget efter skolen. Hverken uddannelse eller job. Pigerne, de er mere optimistiske og mener, de skal nok klare sig ude i samfundet. De fleste elever har svært ved at genkende sig selv i de forskellige sammenhænge, de indgår i, siger de. Der er stor forskel på de krav, normer og værdier, de er opdraget med hjemme og dem, de møder i skolen, siger de. Og hvis vi sammenholder de interviews med nogle tal på det jeg kalder negative selvbilleder, vi kan finde i en trivselsrapport, der kom i 2011, som er et mere generelt billede af, hvordan børn og unge i Danmark har det, så ved vi, at 20 procent af de 13-17-årige unge trives ikke og har lavt selvværd. 25 procent af skolebørnene oplever stress ugenligt eller oftere, hvilket går hårdt ud over deres hverdag. 25% af pigerne mellem 14 og 21 år har en risikoadfærd for at udvikle spiseforstyrrelser eller selvskade. 20% af pigerne i 9. klasse har skadet sig selv mindst én gang. For drengenes vedkommende er det 10%. Holder vi de tal sammen med nogle af de resultater, vi selv har fremskrevet via den forskning, jeg har været engageret i, så ved vi, at der er en sammenhæng mellem planer og selvværd. Jeg skal prøve at se, om jeg kan beskrive det her. For eksempel forældrenes forventninger om, at man skal være dygtig, ansvarsbevidst og målrettet, betyder især for pigerne, at de former deres identitet i det billede. De har et klart billede af, hvad det vil sige at klare sig godt. Det ved de. Og det, det er i det billede, de former deres identitet. De laver målrettede planer for, hvordan de skal klare sig godt, ofte sammen med forældrene. Hvis planen krakelerer, så er der stor chance for, at de også selv krakelerer. Fordi de lærer, de har lært, at det ikke er særlig hipt at være svag i voksensamfundet. Her har jeg et uddrag af det, eleverne spørger os om, når vi arbejder med mental sundhed. Vi involverer dem i udviklingsarbejde og laver forskning på udviklingsarbejdet. Og her er nogle af de spørgsmål, de selv rejser, når vi arbejder med mental sundhed sammen med eleverne. Kan jeg regne med, at der er nogen, der lytter til mig, når jeg har brug for det? Er det okay at bruge sine venner, når det brænder på? Er det okay at bruge de voksne til svære ting? Ikke kun når man kan fortælle om scorede mål eller flotte karakterer. Bliver jeg betragtet som svag, hvis jeg ikke helt ved, hvad jeg vil? Lærernes spørgsmål har en lidt anden karakter. De spørger for eksempel, ved jeg, hvordan jeg skal respondere over for en elev, som måtte vise tegn på at være rystet, utryg eller ked af det? Hvordan påvirker min selvforståelse, min identitet og relationer til andre mennesker, ikke mindst eleverne og forældrene, hvordan påvirker det min undervisning? Er min skole egentlig parat til at håndtere ansatte eller elever med mentale problemer, eller hvis der opstår kritiske hændelser? Det er helt klart, at der i en lærergruppe kan være nogen, der trives bedre og dårligere, også blandt lærerne. Og et af de meget, meget centrale spørgsmål i den her sammenhæng, det er, hvordan griber man som skole det an? Ser man igennem fingre med en lærer, der har et alkoholproblem, eller som er meget, meget psykisk ustabil, sårbar, ked af det, rystet i en periode? Regner man med, at det går nok? Hun er jo en dygtig matematiklærer. Eller hvordan griber man det her med lærernes trivsel an i forhold til elevernes? Jeg vil slutte af med at, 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 at samle op på nogle pointer, som min forskning har vist. Og noget af det allervigtigste. Det er faktisk, at vi kan se, at udbyttet af arbejdet med mental sundhed er afhængig af den energi og tid, man som professionel lægger i arbejdet. Energi, engagement, tid, seriøs involvering er noget af det allervigtigste. Der er ikke nogen generel manual for, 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 hvordan man fremmer mental sundhed øh, i en skole eller en klasse. Man bliver nødt til at tilpasse aktiviteterne, de elever, man har med at gøre og involvere dem fra start af. De skal nemlig have mentalt ejerskab til det, der foregår, og til de aktiviteter, man vælger, og de skal også selv lære at udvikle deres relationskompetence. Skolelederens synlighed og interesse er alt afgørende i forhold til, hvordan der arbejdes med mental sundhed, altså trivsel og selvværd på skolen. Vi har nu haft fokus på, hvordan elevernes selvbilleder, deres trivsel, deres mentale sundhed ser ud i forhold til lærernes engagement og seriøse interesse for, hvordan de har det. Og også en seriøse involvering sig i undervisningen på skolen. Det har afgørende betydning for fundamentet for at lære noget, for lysten til at lære, for deres motivation for at engagere sig i undervisningen. Vi har undersøgt det på forskellig vis, og jeg har draget en mængde forskellige hvad skal man sige, spots ind på feltet. Men noget af det allervigtigste det er, at skolen ser det som en opgave. Skolen skal være med til at løse og fremme deres mentale sundhed. Det vil sige, gå ind i trivselsarbejdet og sætte sig nogle mål for, hvad vil det egentlig sige at arbejde med trivsel her hos os, og hvordan støtter vi de enkelte elevers selvværd, selvbillede og identitetsdannelse. Arbejdet med mental sundhed er et sundhedspædagogisk arbejde. Der skal nogle pædagogiske refleksioner til. Og det er også vigtigt, at man medtænker de elever, der har svære livsbetingelser. Det er altså ikke nok, at man arbejder med trivsel og selvværd blandt dem, hvor det ligger lige til højrebenet og få den her opmærksomhed og interesse. Det er i høj grad også et must at involvere og inddrage de elever, der har det svært i hverdagen. Og det implicerer, at den didaktiske refleksion, altså hvad skal vi arbejde med, hvordan skal vi gøre det, med hvilket formål og hvad er begrundelsen, den er tydelig. Og det er altså ikke noget, der kun foregår i den enkelte lærers bevidsthed. Eventuelt skriver han det ned. Det er lige så vigtigt, at eleverne er med i den beslutningsproces og bliver involveret i denne her didaktiske refleksion, så de kan forstå, hvad det hele handler om og hvordan de bliver bedre til at trives og tage sig af hinanden. Så det mentalt sundhedsfremmende arbejde er altså noget, der kræver didaktisk refleksion, det kræver seriøs opmærksomhed, og det kræver også, at man er i stand til at se indad som professionel og vil ses. Og hvis I er interesseret i at læse mere om det arbejde, vi har lavet, de aktiviteter og metoder, vi har udviklet, kan jeg anbefale denne her bog som udkom i januar 2012.